Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Star Stable Online, hvor vi er på vej hen for at mødes med Alex, hvor vi skal tale med en, der hedder Rhiannon. Jeg er ikke sikker på, at jeg udtaler det rigtigt, men det er sådan, jeg udtaler det, og det er sådan, jeg vil blive ved med at udtale det. Og i sidste episode, der synes jeg, jeg fik at vide, at jeg skulle ride på Thundergazer, men det skal spillet da ikke bestemme, før de absolut skal bestemme det. Så derfor så rider vi lige i øjeblikket på Dragonfly, som jeg købte sammen med Royal Rose, som vi red på i sidste episode. Og så må vi simpelthen bare skifte til Thundergazer, når vi når dertil. Emmy, Alex, velkommen til min træningslejr for stjerneheste. Jeg håber, I har spist morgenmad, for det bliver en lang dag. Mit navn er Rhiannon, og som Elisabeth sikkert har fortalt jer, så er jeg en wild whisker. Og fordi Rhiannon er en wild whisker, så gider hun åbenbart kun snakke med mig, når jeg rider på Thundergazer. Hvad er en wild whisker egentlig for noget? Er det en, der kan snakke med vildnisset? En wild whisker er en person, der har talent for at kommunikere med heste, særligt med de racer, der har nært bånd til Aedin, og som kun findes her på Jorvik. Ligesom når tænker jeg er totalt på bølgelængde. Ja, hvordan skal jeg sige det? Som sjælerytter har du særlige evner. Som sjælerytter er du bestemt af Aedins vilje til kun at forme dit bånd med én hest. Det kan godt være, at du er en af Aedins udvalgte, men når det kommer til den her mission, så er du nødt til at stå i baggrunden, Alex. Men hvad med Emmy? Hun har da også et særligt bånd med Thundergazer. Elisabeth fortæller mig, at Emmy er i stand til at skabe et bånd med enhver hest. Er det sandt, Emmy? Føler du dig også forbundet med andre heste end Thundergazer? Jeg ville jo egentlig ønske, at jeg kunne sige, at jeg havde et stærkt bånd med alle hestene, eller har skabt et bånd med mange heste, men af hvad spillet ligesom har vist mig, så føler jeg kun det fra Thundergazer, som jeg har oplevet kun med ham, nemlig det her med vinger og alt det her. Så jeg tror, vi bliver ved med at sige, at vi virkelig har forbundet os kun med Thundergazer. Spøjst. Det er muligt, at du har evnen til at være wild whisker, men endnu ikke har opdaget det. Vi får se. Godt. Lad os begynde. Emmy, jeg bliver nødt til at arbejde med dig og din hest. Har du noget imod at præsentere mig for ham? Thundergazer er det ikke. Du er en stor, stærk dreng. Emmy er heldig at have fundet sådan en som dig. Emmy, vil du tage den her taske? Emmy, gå over til den anden side af indhegningen, og når du kommer derover, skal du åbne tasken, tage et stykke ud af det, der er i den, og spise det. Thundergazer bliver her hos mig. Det er en stærk druide-trolddom, men hvis du gør nøjagtigt, som jeg siger, sker der ingenting. Sikkert ikke. Okay, så har vi fået tasken? Eller ligger den her, eller... Okay, lad os prøve at se. Okay, vi har fået det, yes. Og så vender vi os lige om, så vi kan se hen på dem. Og så trykker vi her. Okay, hvad sker der? Okay, så luk dine øjne. Jeg vil have dig til at koncentrere dig om den smag, du har i munden. Gør du det, så tænk på, hvem der ellers vil kunne lide nogle af de dejlige stykker sukker. Vil Thundergazer? Hvad synes du, Thundergazer? Vil du ikke ønske, det var dig, der spiste de stykker sukker i stedet for Emmy? Haha, kan du se det? Du kan se det ikke. Du har evnen. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg kan se, men okay, jo. Helt sikkert. Du kunne føle Thundergazer, fordi et stykke sukker hjalp dig med at fokusere på et behov. I det øjeblik havde du det, som Thundergazer havde mest lyst til. Sukker. Åh, det ser ud til, at Thundergazer har en sød tand. Det lader til, at min lille øvelse har skabt splid imellem jer. Det kan vi ikke have. Ingen grund til at drille Thundergazer. Der er masser af sukker, hvor det kommer fra. Her, tag dem her og giv din hest en godbid. Okay, Thundergazer, du skal altså heller ikke snydes for sukker. Her, tag en lille sukkerknald. Det er bare det bedste. Sådan det er. Yes. Kunne Thundergazer lide din godbid? Jeg er glad for, at jeg kunne hjælpe med at reparere jeres venskab. I forstår det ikke. Hvad har en hest søde tand at gøre med vildviskeren? Som jeg sagde, sukkeret udgjorde et behov. Det var en måde at hjælpe Emmy med at fokusere på virkelig at se Thundergazer. Mange heste, men især stjerneheste, har brug for at finde den rytter, de vil knytte sig til. Det var den følelse, jeg havde, da jeg mødte Thundergazer for første gang. Kan du se det? Bestemt. At forstå det hjælper vildviskere til at finde stjerneheste. Vi burde lave endnu en test, før vi begynder vores eftersøgning. Jeg vil bede dig om at lukke øjnene igen, og mens de er lukket, vil jeg lave en lille test til dig. Du må gerne lukke dem. Når jeg siger ordet, åbner du øjnene, og brug så det fokus, jeg viste dig før. Men i stedet for at tænke på sukker den her gang, skal du tænke på den følelse, du havde første gang, du mødte Thundergazer. Tror du, du kan gøre det? Helt bestemt. 1, 2, 3. Åben! Wow. Okay. Skal jeg derhen? Vi sidder fast, Thundergazer. Vi skal skynde os herhen, inden den forsvinder. Og så, hvad nu? Derover. Okay. Så der kommer simpelthen nye. Og hvor så? Hvor den næste? Der er den. Lige der. Så måske vi ikke skal ride så hurtigt, for de når ikke rigtigt at dukke op. Derhen.
Okay. Pas på de små følge, Thundergazer. Du er en kæmpe hest. Og den der. Og hvad så? Der. Yes. Og lige der. Lige her. Sådan der. Og så den herhenne. Haps. Og hvor nu? Nu. Det lille føl, pas nu på. Du har fundet en stjernehest. Wow. Okay. Så det kunne vi åbenbart godt. Hvor vildt. Ej, det er altså lidt cool, at vi kunne det. Det må jeg nok sige. Det synes jeg. Tak, Rhiannon, fordi du viste mig, at jeg kunne det. Godt arbejde, Emmy. Vi skal nok få en vildvisker ud af dig. Jeg tror, vi er klar til at teste dine færdigheder i vildmarken. Da vi kigger efter føl, er der intet bedre sted at begynde end Jorvikstallen. Flot! Det er et stykke tid siden, jeg har været der. En lykkebringende start, må jeg nok sige. Rid til Jorvikstallen, der vil Nix og jeg mødes med dig der. Okay, så tager de simpelthen afsted, og endnu en gang må jeg ikke ride med dem. Jeg skal simpelthen selv finde dig hen, men det gør heller ikke noget. Vi kan godt lide at ride på Thundergazer. Spørgsmålet er, om jeg kan tage Dragonfly igen, eller om vi skal blive ved med at bruge Thundergazer. For noget siger mig, at vi skal blive ved med at bruge Thundergazer, og så må Dragonfly altså vente til næste episode med at blive vist lidt mere frem end den korte, korte rute, vi havde lige i starten af videoen. Men jeg tænker i hvert fald, vi tager Thundergazer med, og så ses vi, når vi er derhenne. Så er vi lige ved at være her. Her er stallen i hvert fald, og her står de. Hej venner. Hej, nu nåede jeg altså også herhen. For verden udenfor har Jorvikstallen ingen formelle bånd til Aydins beskyttere, men som du ved er ejeren ganske loyal over for vores sag. Gode gamle Herman, vi sjælerytter vil aldrig have fundet hinanden, hvis ikke det var for ham. Nemlig, Herman var vores øjne og ører her i mange år og har hjulpet to generationer sjæleryttere. Ikke sådan at hans uddannelse kun blev brugt til at finde stjerneheste. Vildvisker har en særlig evne til at sætte en rytter sammen med den rigtige hest. En hver stald burde have en. Det lyder lidt som Justin, gør det ikke, Emmy? Jo, det kunne det faktisk godt. Justin? Justin Morland. Han arbejder i Morlandstallen. Det gjorde han i hvert fald indtil hele historien om Hassans. Alle pigerne sagde, at han ville finde den perfekte hest til dem for sommeren. Jeg troede bare, hans rygte var baseret på tåbelige rygter, men måske er han også en vildvisker. Så jeg tror ikke, det er muligt. Selvfølgelig. Morland-drengen. Rhiannon, kan du lige forklare? Åh, det er ikke noget. Lige nu skal vi finde nogen til at hjælpe os med følgende. Jeg synes, jeg kan huske en ung fyr, der hed Stein, som var tæt på Herman. Okay. Bor Stein derinde, eller hvad er det, vi laver? Åh, det er ham. Okay, hej. Jamen, jeg gætter på, at vi så skal hen og snakke med ham. Lad os lige vise, hvad vi kan, Thundergazer. Hop. Ja, var vi gode. Jamen altså, det er helt vildt, Thundergazer. Vi er mega gode. Hej, Stein. Hej, Emmy. Det er altid rart at se dig i Jorvikstallene. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg kan se, at du har bragt et par venner med. Alex Coldmill. Det er længe siden. Hvis du er her til begyndertimer, så er der en klasse, der starter om en halv time. Du ser bekendt ud. Er du ven med Herman? Det er rigtigt. Man kunne sige, at vi er kollegaer. Altid os. Hermans venner er mine venner. Jeg håber, at han har det godt. Han har været så længe væk. Måske kan du hjælpe mig, Stein. Der er en særlig opgave, som Herman lavede her i stallen. Lad mig gætte. Den skøre ting med følgende. Jeg kunne aldrig se nogen mening med det, han lavede, men følgende endte altid med at være sundere og gladere. Selvfølgelig vil jeg hjælpe. Vi har nogle hopper, som folede for ikke særlig længe siden, og så nogle fravendte følge. Følg med mig, så skal jeg tage dig med hen til dem. Okay, hen til følgende. Altså, de er afsted. Yes, venner, vent på mig. Jeg vil også med. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg aldrig får lov til at gå sammen med jer, og nu ligner det faktisk, at jeg har muligheden for at ride med jer. Det er fantastisk. Alex, jeg vil ride sammen med dig. Vi er gode venner, tror jeg. Er vi ikke? Åh, det tror jeg, vi er. Jeg tror, Alex og jeg, vi er ret gode venner. Men følgende må næsten være her et eller andet sted, ikke? Oh, yes, okay, vi er her. Vi er her nu. Så er vi her. Gå I gutter bare hen og gør det, I skal. I skal ikke tænke på mig. Du ser nervøs ud. Er du bekymret for, at Stein skal se, hvad vi har i gang med? Det skal du ikke være. De aurer, du ser, når du er vildvisker, kan kun ses af dig. Der er ikke noget at være bekymret for. Okay, kan du huske vores time i bjergindhegningen? Koncentrer dig og tænk på Aydins evne, bånden mellem hest og rytter, og føl sig afrende hen, hvor den er stærkest. Måske vil det være en stjernehest, og hvis skæbnen er med os, så Concord. Okay, jeg er så klar på det her. Åh, det ligner et helt gyserspil her. Prøv at se. Det er jo simpelthen lidt crazy. Vi skal lige passe på, at vi ikke går ind i de andre heste. Åh, og der. Sådan der. Og hvor så? Hallo? Hvor er den her? Den er helt derovre, mand. Kan vi nå derovre? Kom så, Thundergazer. Det kan vi selvfølgelig godt. Og den der. Yes. Og hvad så? Hvor nu? Åh, lige der.
Nu skal man jo holde øje flere steder lige pludselig. Og så derover. Yes, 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 yes. Hop. Og den der. Oj. Okay, var det det? Det virker ikke som om, der var nogen. Det var det, jeg sagde. Jeg synes, det virker som om, at det her det er lidt for let. Eller sagde jeg det? Tænkte jeg det kun? Jeg synes, det virker som om, det var lidt for let til, at der skulle være en allerede her. Det er et fint føl. Og hun vil vokse sig stærk, men måske lidt stædig. Jeg kan godt se gode springevner i hende. Men hun er ingen stjernehest. Når du har gjort det her lige så længe som jeg har, så vil din krop blive så meget i harmoni med stjerneheste, at du kan fornemme i dine knogler, at der er en i nærheden. Jeg har den kløe lige nu. Tak fordi du viste os dem her, men jeg går ikke ud fra, at der er andre føl i stallen lige nu. Åh, det er rigtigt. Johanna tog et par hopper og deres føl med ned til den nedre indhegning for at træne dem. Kom med, jeg tager dig med derhen. Okay, gad vide hvor det er, og gad vide om der er en stjernehest der. Kom, jeg følger med dem alligevel. Eller igen hedder det, alligevel. Vi følger med her, vi følger sammen med Alex, fordi Alex går i fronten, og det vil vi også. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at de får deres nye udseende, fordi at for 100 år siden kom der en opdatering med, at de fik nyt udseende. Men det er åbenbart ikke i hele spillet, at det er der. Vi skal dreje. Du kunne lige have sagt, du var ved at dreje, Alex. Så er vi her. Hvad så, Rhiannon? Klør det mere hernede? Okay, lad os prøve det igen. Okay, så her er de. Yes, og der er mange føl. Og så er det en meget stor plads. Så jeg håber, at vi når at ramme ind i alle dem her. Lad os prøve at se, hvor er den næste? Den er derovre. Okay. Jeg kan ikke lide, at det bliver sådan rigtig gyseragtigt rundt om. Det virker sådan lidt voldsomt. Herovre. Herovre, kom. Åh, sådan du gæser, vi har lidt travlt. Yep. Og hvad så? Hvor nu? Der. Lige der. Haps. Og hvad så? Hvorhen nu? Dernede. Yes. Et føl. Et føl. Lige der. Hej. Du har fundet en stjernehest. Men spørgsmålet er, om du er den rette stjernehest til Concord. Det er jo ikke helt sikkert. Lad os prøve at høre Rhiannon, om hun har en idé til det. Ja, du kan fornemme forskellen, ikke? Det er bestemt en stjernehest. Er det Concord? Jeg får en stærk månefornemmelse af denne fyr. Nej, det her føl kunne aldrig blive Concord. Så hvad sker der med stjerneheste, der ikke bliver beskyttere? Nogle bliver trænet i druidernes rideskole til brug for andre medlemmer af Aydins beskyttere. Andre lever deres liv, opnår måske storhed som konkurrenceheste eller græsser bare i opmærksomhed. Når en stjernehest finder sit perfekte match, findes der intet stærkere bånd. Aydins evne. Men i de forkerte hænder kan det potentielt blive ødelagt. De mørke heste, som Garnocks generaler bruger, stammede fra stjerneheste. Og hvis de fandt Concord? Hvis Concord skulle falde i fjendernes hænder, inden han kendte sit eget jeg, ville det være et slag mod lysets kraft, som vi ikke har mærket siden Aydin døde. Det er ikke nødvendigt at sige, at din plan om at redde Anne fra Pandoria ville falde fuldkommen fra hinanden. Det vil jeg ikke lade ske. Under normale omstændigheder, Emmy, vil jeg forvente, at du kommer i lære i mindst et år, før du selv forsøger vildviskning. Men det er desperate tider, ikke? Vi burde dele os for at dække et større område. Emmy, du og Alex tager mod øst til Morlandsstallen. Jeg tager nordpå for at undersøge Golden Hill-stallen. Vi mødes igen i morgen ved bjergindhegningen. Må Aydins lys oplyse din vej. Okay, så tager hun afsted. Vi ses i morgen. Tilbage til Morland, hvor det hele begyndte for dig, Emmy. Jeg kan ikke huske, om jeg så nogen føl sidste gang, jeg var her, men jeg ved, hvem jeg skal spørge. Næste stop, Morlandsstallen. Vi ses der. Det gør vi i hvert fald, Alex, fordi af en eller anden årsag vil du ikke følges med mig. Men det gør heller ikke noget. Vi rider bare selv derhen. Så er spørgsmålet bare, hvor her i Morland vi skal lede efter dem, og jeg fik så svaret lige der, for hun står der og venter. Parat til at finde nogle følpartner? Vi burde tjekke med Maya. Lad mig føre ordet, når vi kommer derhen, og følg mit eksempel. Okay. Fair nok. Jeg ved ellers godt, hvor Maya er. Vi har snakket en del sammen, og jeg tror egentlig meget godt, hun kan lide mig. Men du må det gerne føre ordet, hvis du gerne vil det. Burde hun ikke være herovre? Jo, du drejer også. Jeg er ret sikker på, at hun er lige her. Yes, der er hun. Hej Maya. Hej Emmy. Det er altid rart at se dig ved Morlandsstallen. Hvad kan jeg... Alex? Godmorgen, smukke staldpige. Vi har rejst langt, og vores ganger har brug for næring. Selvfølgelig, frue. Straks. Og har I også brug for vilje? Jeg skal redde vores bedste senge. Javel. Og fasaner til mig og min ledsager at spise. Desværre, vi har ikke flere fasaner. Kunne jeg friste jer med hotdogs, frue? Lavet af de bedste skinker. Er dette et selskabeligt besøg, eller er det ude på et magisk ærenærne? Det sidste. Men Frip har det dårligt lige nu.
Faktisk er det den ene krise efter den anden her i Sjælerytterbyen. Au. Nå, men hvis du nogensinde har brug for at lade op ved et kram eller sådan noget, så ved du, jeg er her for dig. Der er en ting, du kan hjælpe os med. Noget, man har endnu mere lyst til at kramme med end mig. Følg. Tro det eller ej, verdens skæbne hænger på, at Emmy her ser alle babyhestene. Følg, hva? Vi har tilfældigvis en hoppe, som er meget tæt på at fole. Vi har så travlt her, så Thomas håbede, at der kunne findes et sted med lidt mere ro for vores vordende mor. Jasper tilbød os at bruge sin gamle stald, men først skal vi have den gjort rent. Hvis I hjælper til, kunne vi nå det på ingen tid. Inden vi går over til stallene, er der en lille bitte tjeneste, jeg vil bede om. Må jeg ride tindkagen? Fint. Spring herop. Okay, så nu skal vi åbenbart ride om kap. Jamen, du er hurtig, tindkagen. Jeg ved ikke engang, hvor vi skal hen. Ah, men ved du hvad, jeg er hurtigere. Så det gør ingenting. Jeg er ikke helt sikker på, hvor vi skal hen af, men vi følger bare pilene. Måske vi skal op til Jaspers gård. Den her gamle gård, der er lige heroppe. Hopla. Sådan der. Vi kommer så meget før de andre. Sådan der. Det er fordi, vi er så lynhurtige. Yes. Og er det her, vi skal være? Yes. Sådan der. Du er hurtig. Jeg havde ikke en chance. Tak for, at du bærer over med os, Emmy. Det her sted er endnu mere en losseplads, end jeg husker det. Vi kommer virkelig på arbejde, hvis vi skal nå at få lavet det hyggeligt til mor Halflinger og hendes baby. Jeg ved ikke, hvordan man bruger en kædesav, Emmy. Tror du, du kan klare den del? Det kan jeg i hvert fald. Okay, så jeg skal fælde nogle træer. Jeg forstår ikke rigtigt, hvad jeg skal. Åh, jeg skal selvfølgelig fjerne det her. Det her gamle møg, der står her. Vroom, siger den. Sådan. Åh, smukt. Okay, hvad med den her? Skal den væk? Ej, det er jo bare ikke den, der skal væk. Det herinde skal væk. Okay. Den her. Kom så. Vroom, vroom. Altså, der står her, det er det, den siger. Så det er altså det, den gør. Og så den her. Alright. Hvad med resten? Der er ret meget mere end de tre. Men okay, vi fjerner bare de tre, de bærer så. Og den der. Yes. Og hvad skal vi nu? Det var altså ikke så svært, men der er altså ret... Jeg ved ikke lige, hvad det har hjulpet for at være ærlig. Fordi der er ret mange af de her træer rundt omkring, så... I don't know. Meget bedre. Vi kan også ordne hegnet og lægge noget godt hø og et sted til foder og vand. Hvis vi alle griber en hammer, så kan vi gøre det på ingen tid. Okay, jamen så går vi i gang. Har ser faktisk ret hyggeligt ud allerede. Gør det ikke? Har det hele tiden set sådan ud? Det tror jeg altså ikke. Jeg tror, det er blevet meget fint. Voila! Sikke en perfekt sted til en mor og sit føl. God timing. Her kommer vores vordende mor. Og i en trailer. Åh, hvor den sød. Hej. Denne nye mark er skøn. Alle pigerne på ridelejren er så spændte på at møde den nye baby. Men først skal den lille have et fredeligt sted at tage sine første skridt. Tak for hjælpen, Emmy. Sikke en skøn mor. Emmy, du kan noget med de der heste. Måske du kunne hjælpe mig med at få hoppen placeret, inden dyrlægen dukker op. Jeg vil da absolut gøre mit bedste. Kom her, lille ven. Så tag det helt roligt. Åh, du er cute. Emmy, jeg bliver her med Maja. Kom tilbage i morgen og kryds fingre. Vi får se, om vi har fundet en ny stjernehest. Og så ser det ud til, at vi bliver nødt til at vente til i morgen. Jeg håber virkelig, I kunne lide dagens episode. Hvis kun så smag gerne og smid videoen et like, for det vil gøre mig mega glad. Husk også smag gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg virkelig, vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej!